Så her har jeg så et plot af sandsynligheden for at have et vist antal partikler i højre side, hvis vi har i alt to partikler. Så det er det system, jeg viste før. Så som sagt, sandsynligheden for at have alle i venstre side, det vil sige 0 i højre side, det er en fjerdedel. Det samme gælder at have alle partikler i højre side. Men den tilstand, der er mest sandsynlig, det er at have en i begge sider. Og det er fordi multipliciteten er størst. Der er flere måder at lave den her tilstand på. Det samme gælder så også, hvis jeg har tre partikler. Så multipliciteten for alle i venstre side er en, alle i højre side er en. Men at have en i den ene side og to i den anden side, det er, der er multipliciteten så 6. Så 3 for at have en i højre side og to i venstre side, 3 for at have en i venstre side og to i højre side. Så, og se nu, at chancen for, at partiklerne er fordelt i beholderen, er nu større. Det er mindre sandsynligt at se tre partikler på en side, end det er at se to partikler på en side. Så hvis vi går og udtrykket for multipliciteten, det er så totalt antal partikler fakultet. Så det er alle mulige måder at fordele partiklerne på. Men hvis du så har for eksempel to i højre side, så er der to måder at fordele dem på, som ikke ændrer tilstanden. Og så er der så kun en måde at ændre en partikel på i venstre side. Så, og fakultet, det er bare 3 gange 2 gange 1. Hvis man så har 100 partikler, det var den simulation, vi startede med, så er udtrykket for multipliciteten det samme. Men fordi vi har så mange partikler nu, så kan man se, at det er fuldstændig umuligt, eller sandsynligheden for, at tilstanden spontant, at systemet spontant går mod den tilstand, hvor alle partikler for eksempel er i venstre side og 0 i højre side, ikke? Den er fuldstændig 0. Og den mest sandsynlige tilstand, det er den, hvor der er 50 partikler i den ene side og 50 partikler i den anden side. Okay, så hvorfor fylder gassen begge beholdere spontant? Der er så tre måder, man kan sige det på. Den ene, det er sådan ret banalt. Systemet går spontant mod den tilstand, der har den højeste sandsynlighed. Og det er jo, kan man sige, det er ligesom definitionen på sandsynlighed. Det er det, der er mest sandsynligt, det er det, der sker spontant. Men for den her tilstand, kan vi så, eller for den her system, kan vi så sige, at systemet går spontant mod den tilstand, der har den højeste multiplicitet. Den har den højeste sandsynlighed, fordi der er flest mulige måder at lave den på. Det var, hvad forrige plot viste, at den mest sandsynlige, eller hvis du har 50 partikler i venstre og 50 i højre, så kan du lave den tilstand på flest mulige måder, og derfor er det den mest sandsynlige. Hvis vi tænker på det fra et klassisk termodynamisk synspunkt, så ved vi, at systemet spontant går mod den tilstand, som har den laveste fri energi, og man opnår ligevægt, når fri energiændringen er 0. I den her tilfælde, der er det en ideal gas, der er ingen vekselvirkninger mellem partiklerne. Så ændringen i entalpi er 0. Så i det her tilfælde for en ideal gas, der går systemet spontant mod den tilstand, der har den højeste entropi. Højeste entropi, højeste multiplicitet, højeste sandsynlighed. Og det vil sige, at entropien må på en eller anden måde afhænge af, eller være proportional med multiplicitet. Og det fører os så til den her berømte ligning. Så hvilke egenskaber, hvad skal vi gøre for at lave proportionaliteten om til et lighedstegn? Først skal vi have de rigtige enheder. Så vi ved, at enheden på entropi, det er varme, det vil sige energi, divideret med temperatur. Så den her konstant, som giver os de rigtige enheder, skal have enheder af joule per kelvin. Og der har vi allerede en lignende konstant, joule per kelvin per mol. Så det er faktisk ikke en ny konstant, det er den ideelle gaskonstant, divideret med per molekyle, det vil sige divideret med Avogadros tal. Så ved vi også, at S er additivt,
Det vil sige, altså når du har noget varme overførsel, så får du noget entropi. Hvis du overfører lidt mere varme, så får du lidt mere entropi. Så vi kan lægge entropi, vi kan lægge varme bidragende varmeoverførslerne sammen, og derfor kan vi lægge entropi bidragende sammen. Men sandsynlighed og multiplicitet, det ganger man i stedet for. Ikke? Så for eksempel sandsynligheden for, at to partikler er til højre, det er sandsynligheden for, at den ene er til højre, gange med sandsynligheden for, at den anden er til højre. Så for at få det her til at være additivt, så skal vi bruge en funktion, der tager et produkt og laver det om til en sum. Og der er kun én matematisk funktion, der kan gøre det, og det er logaritmen. Så derfor må det være en logaritme af multipliciteten, der giver os entropien, når vi ganger det med konstanten, der giver os de rigtige enheder. Okay, så hvad er delta S for denne proces? Tryk på pauseknappen, tænk over det, og når du er klar til at svare, så tryk play. Klar? Det er så E. Så multipliciteten får vi ud fra den her ligning. Entropiændringen, det er så entropien, når der er 50 partikler til højre, minus entropien, når der er ingen partikler til højre, det vil sige startpositionen. Når vi så sætter de tal ind her, så får vi så og bruger Boltzmann-konstanten, så får vi så følgende værdi, det var E, og det er nogenlunde det samme som 100 partikler gange K gange ln2, det vil sige antallet eller volumen, der blev